Look at the truth in here. Du kommer nok hjem en gang. Det er lige før jeg nyder det. Jeg ved snart ikke. Er det det, man kalder kvalitetstid? Kvalitetstid med familie og børn, det er så dejligt. Ja, okay. Alle sømænd er glade for piger. Hvis skal du kan stole på mig. Og sejle direkte imod. Det er ligesom at køre i bil imod ens retning på motorvejen der. Ja, det er bare en stjernedøgn. Ja, men jeg har kørt bare lige. Det var flot, ikke? Jo, det var så flot. Hej. Det er helvede til havnet. Prøv at se, hvor mange bøller der ligger til. Det er ikke småsing. Hvordan synes du, han sejler? Jeg synes, han sejler fantastisk. Han har jo faktisk reddet mig ud af en katastrofisk situation, hvor han lige viste mig, hvordan det skulle gøres, og jeg slog ud med arme og ben. Sejler han ikke lidt spændende? Jo, det er ret. Jamen altså, det er lækkert. Jeg kan lide det. Det kan jeg sgu. Af hele mit hjerte. Det, jeg synes ikke, det går overhovedet. Altså, snoren er for kort. Jeg vil gerne have det her instrument. Søger han ombord. Tror han på mit ord. Hvad er det?